Det er stadigvæk ikke så lang tid siden sådan mentalt, at jeg kom op i truppen som en ung pøs på 19-20 år gammel og tog bolden med ud til træning, og nu har jeg andre til at gøre det. men alligevel så er der gået rigtig lang tid. Det er sådan en sjov størrelse tid, ikke? 300 kampe, ja, det er fantastisk for Skandinaviens største klub, sådan rent specielt som spilleren William, men også Frederiksberg, Østerbro, København, det sted, jeg allerhelst vil være i hele verden, har fået lov til at være og så lang tid, har lidt tid nu forhåbentlig også, så stor fornøjelse. Det er altid en fornøjelse. Jeg kigger altid rundt i parken, når vi går ind og lige bruger et par sekunder til at nyde de flotte rammer og stemning og sådan ting. Det er klart, at øjnene fik noget at se på. Men det er jo stolthed at mærke det, ikke? Og som sagt, jeg er også det ene en rigtig KB og sådan ting. Så jeg synes, det var sjovt, at vi havde spillet 500 kampe lige den dag sammen. Eller til sammen. Stolthed, glæde og fedt at blive anerkendt. Jeg husker, at jeg havde været i truppen i 8-9 måneder, og måske lidt som en gave fik både Morten Berthold og jeg sådan ligesom muligheden for at få debut den dag, de sidste par minutter. Alvaro Santos og så videre. Vi scorer lige om lidt, og så skal vi forsvare den hjem, og jeg kan huske, jeg blev sendt ned faktisk på den famøse højre bak, og skal forsvare, at jeg var pisse bange. Så det er klart, det husker jeg. Jeg husker Zuma selvfølgelig også, og Jesper Bæk der. Og så har vi Mølleren, albuedrengen. Ham der sagde, at da jeg kom op i truppen, der havde han set en god anden divisionsspiller i mig måske, ikke? Altså, det er også lidt frækt, når han har så dårlig teknik, men okay. Det er en tid, jeg husker rigtig godt faktisk, fordi det er ikke nogen tvivl om for mange unge spillere, som skal tage det hop fra at være en god på ungdomssiden, på U19-hold eller hvad det nu hedder. For os havde det yngling dengang, og så hoppet op til ligesom at blive en fast del af en Superliga-trup. Det er svært, klart det sværeste skridt, der er i ens karriere. Jeg kan huske Hans Bakke, jeg kan huske, at jeg er med i opstarten, og egentlig det går bedre og bedre og bedre. Men jeg selvfølgelig på ingen måde regner med at starte inden, men det er så også fordi, at Silobau bliver skadet relativt kort op til sæsonstarten, og så kommer Hans Bakke stille og roligt hen til mig og siger, du skal bare vide, at du kommer til at spille de næste par kampe. Det var enormt fedt for mig som ung spiller at få at vide. Du skal ikke bare få én, nu får du én chance. Nej, nu får du stille og roligt, tag det roligt, 1-2-3 kampe måske, indtil Silberbauer tilbage igen, og så spiller han sgu nok. Altså, det var egentlig en meget sådan, fin måde at sige, du skal ikke nødvendigvis regne med, at du kommer til at bare lige at køre din plads ind. Og det vil jeg sige, det er noget af det, som jeg også tror, at mange unge spillere i dag skal huske på faktisk, at godt være, at du får en chance ved 2-3 kampe, men, og så skal du give den alt, hvad du har, men også, okay, fair nok, så man lige kommer tilbage igen og siger, så skal man lige sætte lidt bænken. Det er en læreproces, som man sådan skal bruge lidt tid på. Stolt, nervøs, alt muligt. Ikke fordi man nødvendigvis vil have bolden hele tiden, kan jeg huske. Sådan lidt. Men altså, en god oplevelse igen, og en del af ens udvikling i forhold til at turde tage ansvar, og turde tage risiko også. Ja. Det er simpelthen min første mål, eller hvad? Det er typisk mig, den rammer en på vej ind, ikke? Det er totalt typisk mig. Også helt overrasket, kan man se. Ej, det har jo ikke været målen, der har været min store styrke, kan man sige. Men trods alt, altså, i 300 kampe er der stadigvæk trods alt blevet et par stykker. Det har ikke sådan været helt skidt. Jeg tror faktisk også, at de mål, jeg har lavet på landsholdet, jeg virkelig også været glad for. Fordi så ikke, jeg kan huske, at Lars Jakobsen, han gik i mange år og har været 0 mål i 220 kampe, eller hvad det nu er. Ikke? Og det kan man sige, det er jeg meget tilfreds med, at jeg trods alt har scoret et par stykker. Stiv tog. Hold da op. Ja, det kan jeg ikke huske, hvem er det der CLV. Cliftonville. Jeg aner ikke, hvad jeg skal. Jeg aner ikke, hvad jeg skal, når jeg kommer foran munden. Sådan får bare stivt ud gennem benene på. Det er egentlig, altså, det er godt løbet fri, vil jeg sige. Duk!
Og så er det José Junior, mand. Der, ja. Og jeg tror, jeg vinder 7-0. Ja, der skulle jeg også gå ind, ikke? Men det var min højre kant dage der, kan man sige, hvor jeg var hurtigere og så videre. Så blev vi lidt langsommere på det seneste. Men, ja, det var en god skoling. Altså, det er jo sjovt, fordi at det med at spille forskellige positioner, højre bak, højre kant og så videre, det har jo gjort, at jeg i hvert fald kan råbe til Kusk, når han laver det fejl, for jeg kan tydeligt se det. Og det er selvfølgelig også Peter Angersen, men han kan ikke råbe til hver gang, for det er tit, så jeg skulle gøre det. Men altså, bare det, at man ligesom ved de forskellige positioner. Ja. Det synes jeg er en sjov rekord. Det var sjovt, da jeg sad i Stuttgart blandt andet, der spillede vi også pokalfinaler som ting der. Og måske er vinde tysk pokalfinale måske endda større end at have flest kampe her, eller I don't know, mesterskab i et eller andet sted henne, eller har spillet så mange år i Premier League, eller hvad det er. Men det kunne jeg mærke ud, jamen det betød egentlig ikke så meget for mig. Men den her med at have flest kampe for FCK, min hjerteklub og mit sted, det betød faktisk noget. Og det er faktisk noget, der jeg rigtig gerne vil have, og synes er en sjov. Sjov ting, en fed ting, og også sådan set lidt i relief i forhold til min egen karriere, som ung menneske har gået her, siden jeg var 8 år gammel, på de samme baner, samme steder, og har opnået noget, og vi er alle sammen konkurrencemennesker, og opnået den, som opnået flest kampe for Skandinaviens største klub igen. Altså, det synes jeg er et fedt skulderklap. Det er en milepæl, og det er nogle af de der store dage, nu er jeg blevet så gammel, at man kan nyde, tror jeg, de store dage lidt mere, for man ved, der kommer ikke så mange endnu. Og det er en af de steder, hvor jeg siger, at det er ikke noget, jeg skal ud og fejre stort, men det er måske ved at lige sidde derhjemme og tænke, ah, det var sgu meget sejt. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.